Hej så YouTube. Det her nyt jeg skal til at starte på min kanal. Ja, på den her kanal. Det der med er Albert. Og ja, det her er, som I kan se hernede, nede i styrelsen, owner Niklas. Ja, det er min server det her. Der er IP til den nede i beskrivelsen. Hakke til alt. Ja, og jeg har fundet Stormhul. Men jeg tager lige over til shop. Nej, jo. Spawn, så I kan se, hvad der er, og... Bum. Så er det der. Så går vi lige over til spawn. Så står velkommen til virkeligheden for Weirdcraft. Så står der regler bag dig og info. Det er en dansk prank server. Det er en prank server, som også står dansk. Okay, regler, du må ikke spamme og... Du må ikke bruge hacks. Wins og minimap inkluderer lige her. Du må ikke X-ray texture pack. X-ray er sikkert. Det vil sige, at I faktisk slet ikke kan bruge X-ray, så I slet ikke prøver på det. Så det er bare ærgerligt, fordi I kan slet ikke. Du må ikke skrive med cam slug eller jeg ved ikke faktisk, hvad I kan med det her. Du må ikke bruge home, hvis du lige har lavet en prank. Info. En prank er noget, hvor du for eksempel sætter dæk i ens hus. Sådan. Hej. Jeg gik langt for 2 minutter siden. Og den her er en pengemaskine. Så I kan gå ind her. 20 minutter. Så får jeg lige 21 kroner. Og det her er så shoppen. Og hvor tegner til noget lys herinde. Det synes jeg fandme. Sådan her. Og jeg er godt med puttet ind. Sådan der. Smider mine ting herop, så de ikke forsvinder sig. Der er ting der begynder at gøre mig irriterende. Ja. Altså jeg hacker bare lige hurtigt det her. Ja. Hvor det går stedet. Okay. Min lillebror, det er ham, der hedder GenDMS. Han er også owner inde på serveren. Og det her er serverens træshop. Træ, saplings, stone axe, ganker. Og så fik jeg også lige ændret mit navn. Fedt. Jeg synes, der er godt trænge til nogle... Nej, dem kan købe som er stone bricks, eller bare bricks. Obsidian, det er rigtigt. Det må sige noget. I må ikke pranke folk med obsidian, medmindre I ved, at de har en diamant pickaxe. For så skal vi komme og fjerne det alt muligt. Det gider jeg ikke at bruge tid på. Hej, YouTube igen. Jeg skal sige, hvem der er inde på serveren lige nu. Det er mig, min lillebror, Albert og Christian, der er inde på serveren. Og Christian, han er 18, så han skal også hjælpe andre. Det man ellers skal købe her, det er sandstone, gravel, sand, cobblestone, dæk, stone, nether bricks, fra 98,2 åbenbart, 98,1, 98, solsand, og netherrack, og ice, og sne, og clay. Det er de ting, I kan købe i vores shop. Den her er en money handler. Se, nu kan I se, jeg har spillet helt Niklas. Jeg har spillet, altså sidste gang jeg brugte den, det var, så havde jeg spillet 20 minutter ind på serveren. Nu har jeg brugt 2 minutter siden jeg sidst brugte den.
Så kan jeg klikke på dem her. Så har I fået 2 kroner. Sådan vi får penge herinde på serveren. Så vi er også sikre på, at I gider at spille den. Det var bare lidt af det, der var inde på serveren. Det her bliver første episode. Det er nok ikke så langt, men i hvert fald, ja, det er i hvert fald det, vi har herinde. Det er ikke noget stort sted. Jeg kan ikke skype med. Jeg spiller på min... det er så mig. Det er så... Albert er hjemme hos min lillebror. Han er ikke min lillebror svinder. Han bor med mig. Jeg skal lave en lille by. Vi kan alle komme og join den. Jeg har fået lavet en runde og sådan noget. Ja. Det er vist det, jeg har at se her på serveren af. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen. Jeg håber, I kommer ind, og IP'en står som regel nede i beskrivelsen. Dernede. Lige dernede står IP'en. Hvor er det herinde? Jeg lapper det hul der. Og ja, det der X-ray der. Altså, jeg ved godt, jeg har sagt det. Men prøv at undgå også at lade være med at bruge. Jeg ved ikke, om vi kan se, når jeg bruger X-ray. Det ved ikke, om min lillebror gjorde sådan, vi kan. Sådan der. Nå, så prøver jeg bare lige igennem døren her. Der er sådan set ikke nogen... Så kommer ind igen, altså ud over at skrive spawn. Det som I kan. Hvordan skal man sige det? Det som I så nok. Hvordan skal jeg forklare det? Jo. I kan home. TPA. Og så kan I hjælp. Ja, det er vist det. I kan. Og så spawn selvfølgelig. Så I kan altid komme tilbage til her. Det er godt. Jeg ved ikke, om I så det, men der stod, jeg kan ikke TPA. Jeg ved ikke, hvad der var galt med det. Jeg skal lige have fundet en egen dør der. Pis. Så bliver jeg nødt til at gå. Hvorfor skal jeg ikke bare spore? Der fejler hele tiden. Der. Og jeg ved ikke, om vi kan det her, venlige. Vi kan det her. Nej, det kan vi ikke jo. Må lige prøve at sætte til at få bloggen i, så vi kan se, hvad der er griefet eller ej. Så vi skal ikke prøve på at griefe. Og ja, men i hvert fald, det er ikke en privat server, det er ikke en server, vi skal ansøge til. Det var det faktisk i starten, men så tænkte vi, at det gider vi ikke. Så vi har bare gjort til sådan en her server. Og ja, det her er nogle admin-regler. Du må ikke give godt game mode fly til gæster og andre ting. Du må, du skal hjælpe andre, hvis de skal have hjælp. Du må ikke bygge et marked eller et PvP. Og hvis jeres hus enten er blevet griefet, eller hvis der er nogen... Og jeg kan sætte, I kan sætte private-skilte på jeres lister. Det er en smart ting at have hele tiden. Faktisk, det synes jeg, I skulle til at skabe. Private-skilte, det vil jeg anbefale. Man må stadig ikke stjæle, og hvis nogle af jeres ting er væk, så ved jeg ikke, om vi skal hjælpe jer, fordi jeg sådan set kan sætte private. Det er bare med at... så bare lige hurtigt tage en kisterøm her. Kan lige vise jer, hvordan man gør. Kiste, hvis I ikke allerede ved det. Ja, det var samme sted. Okay, sådan her. Kiste. Så kan jeg lige lægge ned, og så gør jeg bare sådan her. Private Niklas C. Det kommer også til at stå hernede i chatten. Husk at private, tror jeg, der står. Det er omkring, hvad der stod det. Det var så lige det, vi havde lige her på serveren. Glæder mig til at se jer alle sammen. Hej hej.